Nu skal vi til noget andet, for nu skal vi... hvad er det egentlig, vi skal? Jeg er lidt i tvivl, men jeg vil godt lige sige et par ord her. Vi får rigtig mange henvendelser for pressefolk her på programmet, og det er vi glade for. Det er slet ikke, fordi jeg skal sådan nedgøre det. Vi har et godt samarbejde med mange pressefolk rundt omkring på pladeselskaber på forlag, og vi kunne ikke undvære det, for det er meget rart at vide, hvornår nogen er aktuelle med hvad og sådan noget. Så det er samarbejde, vi er meget glade for, men vi får flere henvendelser, end vi har plads til i programmet. Og så derfor så er det måske nogle gange meget godt, hvis jeg bare må give et råd, måske at lige sådan tænke lidt over, når man henvender sig, sådan, hvad man egentlig godt vil have os til. Og vi har fået en af de bedste henvendelser, det kan jeg så godt sige, og det er ikke engang mig, der har besluttet det, det var nogle andre projektioner, så det var faktisk en rigtig god henvendelse. Så den vil jeg læse op. Hun er skrevet af en af de gæster her i studiet, det er Frederik Hansen. Han skriver, flotte fyre, starter han. Og det er jo med reference, tror jeg, til billedet derinde på vores Facebook-side, hvor jeg står sammen med mine to kollegaer, Otto Lærke og René Fredensborg. Og er flot. Vil I ikke helt vildt gerne se en voksen mand bide i et råt løg? Spørgsmålstegn. Andreas Nederland og jeg udkommer 31. oktober med en samling gyserdigte til børn. Bogen hedder Tak for halshugningen, parentes Gyldendal, parentes slut. Credibility. Lige præcis. I den forbindelse vil jeg spørge, om I ikke har lyst til, at vi kigger forbi og laver en live oplæsning af et af digtene med Geräuschmeister setup. Er det rigtigt udtalt? Geräuschmeister. Ja, der er faktisk en stavefejl. Det er Meister, men der røg det er. Okay, Meister. Det skulle gå lidt stærkt. Og som sagt, så slår man til med det samme. Eller det gjorde vi i hvert fald. Inden for 17 minutter, hvis man kigger på Facebook. Inden for 17 minutter skrev jeg tilbage og sagde, det lyder ikke helt dumt det her. Så derfor kan jeg nu byde velkommen til Frederik Hansen og Andreas Nederland. Velkommen til jer begge to. Tak. Og tak for beskeden, tak for henvendelsen. Og nu er det blevet virkeligt, nu står I inde i studiet. Ja. Og det er jo frygteligt egentlig, hvordan at nogle af de der mennesker har brugt så lang tid på deres fine pressemeddelelser, og de er skrevet rigtig flot, og de er rigtig gode. Mm-hmm. Og så liger vi sådan noget af på 2 linjer på Facebook, og så kommer man lidt foran i køen. Til gengæld startede et PR-bureau. Ja. Hansen og Nederland Partners, hvis der er nogen der. Ja. Nej, jeg synes faktisk, det er en vigtig detalje, du skal opklare, Anders, og det er det en af de bedste, eller er det den bedste? Ja, det kan jeg ikke sige. Vi har fået mange gode, faktisk. Og jeg kan ikke huske dem alle sammen. Og der er andre, der også... der sagde du den bedste. Ja, men det er rigtigt. Men det er også for at få jer ind hurtigt som muligt. Men der er andre, der er kreative. Derude i verden. Diplomat. Trods alt. Men det var en af de bedste. Den er, lad os sige, top 10. Og måske også top 5. Men det er også lige meget. Men det er ikke det skal handle om. Det skal jo handle om det, som I så rent faktisk kommer med. Altså, hvis I ikke havde noget at byde på, var I selvfølgelig ikke kommet ind. Altså, hvis I ikke havde et eller andet. Ja. Nu har jeg jo sagt, at I se en voksen mand bide i et råt løg. Ja. Hvorfor er det, I regner med, at I skal bide i et råt løg? Hvad er det for noget? Det er jo fordi, at vi har lavet en bog med nogle gyservers til børn. Som udkommer som en god gammeldags papirbog, men den udkommer altså også som en moderne, funklende e-bog i iBook Store, som man kan hente. Og hvis man gør det, så får man en meget fin lydside med, hvor bogen bliver læst op, og hvor der er alle mulige frygtelige lyde. Og vores tilbud til dig, det var, at vi gerne ville komme herind og læse lidt op fra bogen, og så lave de der lyde. Ja. På helt god gammeldags vis med alle mulige effekter, en lille sko i lidt vand, og raslen med nøgler, og så lyden af barn, der bliver bidt, som man illustrerer rigtig, rigtig flot ved at bide i et råt løg. Ja. Geräuschmeister setup. Ja. Det ved jeg ikke, hvad. Men det er sådan en gammel ting, som en lille smule er forsvundet med, at man har digitale lydbanke med alle de lyde, man nu skal bruge, når man arbejder for eksempel på en film, og så skal effektivisere de her lyde, slaget af en i ansigtet. Altså, hvis du nogensinde har set en slåskamp, så lyder det ikke lige så sejt som på film. Fordi der er en mand, der har stået med en plastikstang og banket ind i en griseryg, og så giver det lidt ekstra til filmen. Og det er virkelig en Geräuschmeisteren. Det er ham, der har hele det her arsenal af alle mulige effekter, og ved præcis, at for at du skal lave en dør, der knirker, så skal du have en ballon. Ja, det er også det, der hedder foliekunst, på film. Og så fandt vi bare ud af, at lyden af en barnenakke, der knækker, det lyder fuldstændig som, når man bider i et løg. Det smager ikke helt på samme måde. Ej. Det lyder sådan. Men det skal vi alle sammen opleve lige om lidt. Men prøv lige at fortælle lidt mere om sådan ideen bag den her digtsamling til børn. Det er en bog, hvor 8 børn bliver dræbt. Og det er en børnebog. Det er ikke til voksne. Det er en børnebog, hvor 8 børn bliver dræbt, og det gør de af vampyrer og zombier og monstre og mumier. Og det hele udspringer i virkeligheden af, at Andreas, han skrev det første digt
fik den her idé til at illustrere en tanke for sin egen barndom, og hvordan man kunne sætte det på vers. Altså, det handler dybest set bare om de steder, som jeg var bange for at gå hen i huset, da jeg var lille. For eksempel gå ned i kælderen og hente noget i fryseren, eller gå på toilettet alene sent om aftenen og tænke, kan vide, hvad der hænger om, eller står om bag ved brugsforhænget. Og så tænkte vi på at lave nogle historier, der handlede om det. Hvor børnene, de så ser deres frygt i øjnene og opsøger de her steder, og nu gør de det. Og deres forældre har også fortalt dem, at bare roligt, der sker ikke noget, for der findes ikke monstre. Så børnene, de gør det. De væbner sig med mod, og så går de for eksempel ned i kælderen for at hente majs i fryseren. Men det, de så finder ud af i alle tilfældene, det er, at forældrene har løjet, der findes monstre, og de bliver alle sammen slået ihjel på nogle frygtelige måder. Så. Og når I siger børn, altså aldersgruppen, tænker jeg på? Så er det sådan noget 8, 10, 12. 8, 10, 12. Jeg tænker, er det tid at åbne den der taske, ja. som I har med, Andreas? Skal ikke lige... Det ligner sådan en DR-taske, faktisk. Jeg flytter lige på mikrofonen en gang. Det kan godt være, det giver et lille bump. Ja, nu kan jeg lige sige, at Andreas han har taget mikrofonen med, så han kan ikke rigtig snakke, men han er ved at åbne den her taske, og så tager han en plastik colaflaske, en lille støvle frem, en pose med løg, pillet løg. Det ved jeg ikke, hvad. Det er sådan en børnemikrofon, der laver rumklang. Og så har vi en balje med nogle nøgler. Og en iPad. Men vi snyder en lille smule. Vi lægger underlægningsmusik til. Det giver en rigtig god stemning. Og så ligner det sådan en, man har en, hvad hedder det, slush ice, tror jeg, i sådan en bære, en plastikbære. Vi kan jo alligevel, altså, nu er der jo ikke et billede på, så jeg kan fortælle, at for eksempel den der til slush ice, den er rigtig, rigtig god til at lave lyden af at suge blodet ud af blodårene på et barn. Ja. Er det noget, I har erfaring med at lave før, altså de her lyde, der skal virke? Ja, vi har begge to lavet en del radio, og vi begge to laver hver dag til daglig arbejde med at producere til børn. Ja. Så vi laver børne-tv og børneweb og børneradio. Jeg så faktisk det der lyden af et stykke papir, man tager ud af en kuvert. Ja? Det er dørene i Star Wars. Nej, de der eldøre der går op og ned. De lavet på den måde. Er det ikke også noget med, at i Star Wars-lyden af de der skytter, der fiser i stedet, at det er... eller er det lysværende, som er en motorvej, der er optaget med en mikrofon gennem et støvsugerrør, og så bilerne, der kører forbi. Ja, det skulle da lysværende, ikke? Ja, det er lysværende. Ja, det er det. Ja, there you go. Hvornår er du siger til, når du er... Jamen, nu har jeg pustet en ballon op, og jeg har fyldt vand i nogle ting, og jeg har taget 2 løg ud af den her pose, og så tror jeg faktisk, jeg er ved at være der. Jamen, og så foregår det sådan, at Andreas Nederland, han laver nogle lyde, og Frederik Hansen, du læser op. Og jeg kan se, at du står ikke med en bog. For den er ikke kommet endnu. Den kommer enten i den her uge, eller starten næste uge. Men den er i butikkerne 31. oktober. Og så fik du sagt det. Ja, men I går egentlig bare i gang, når I har lyst. Okay. Ja, der skal lige noget musik på. Starter her. Så prøver jeg at stille iPad'en her. Så skal vi lige høre, om vi kan vi høre musikken i mikrofonen. Ja, det er godt. Den ligger lige, hvor den skal. Ja. Det er pretty fucking scary. Jamen prøv at høre, så er jeg klar. Alright. Men det her digt, det er vampyren. Min kældertrappe knirker. Og det er jo ikke smart. For så ved den vampyr dernede, at jeg er der snart. Men der er intet, jeg kan gøre, for jeg skal ned og hente cyklen. Og så kommer Superchamp afsted. Jeg trækker vejret ganske stille og går med ninja-skridt. Og lirker nøglen ind i låsen, mens jeg skælver lidt. Den giver et klik og springer op. Og jeg tager cyklen med. Nu skal jeg bare hurtigt væk fra det her sindssygt dystre sted. Pyha, hvor er jeg lettet. Jeg burde lytte til min mor. Vampyr findes ikke, og slet ikke, hvor vi bor. Jeg griber fat i døren, men kan ikke få den op. Og noget rammer gulvet med et ganske stille blop. Hvad hulen er den væske, som jeg står i med min fod? En splattet pøl i røde farver, som godt kunne ligne blodet.
så mærker jeg 2 prik i nakken. Og han guffer løs. Vampyren suger til, mens jeg hviner som en tøs. Den gamle greve, altså. Det var Hvor jeg løjet, der synes- blev bidt i. Det var løjet. Den gamle greve, altså. Hvor jeg synes, han er fej. Han ventede jo bare til jeg så den anden vej. Nu er jeg tømt for blodet og lever selv som en vampyr. En gennemsigtig bleg og næsten altid tørstig fyr. Min egen mor, hun løj for mig. Hvor er hun bare streng. Vampyrer findes overalt. Jeg er stakkels lille dreng. Det var fornemt. Jeg rejser lige mikrofonen op. Jeg gør det. Mange tak for det. Og det var altså et digt fra... Den hedder Tak for halshugningen. Ja, det hedder bogen. Hvad hed digtet? Det her digt, det er vampyren. Det var vampyren. Jeg tror faktisk, det hedder kældertrappen. Okay. Måske hedder det cykelkælderen. Nej, så ved ingen, at det er vampyren. Så folk, de går ned og siger, jeg skal have den der med vampyren. Den har vi ikke. Vi har noget med en cykelkælder. Ja, jeg tror, det endte med at hedde cykelkælderen. Nej. Bogen hedder Tak for halshugningen. Jeg skal lige, Bedre titel. jeg skal lige forstå det der igen. Altså, der kommer en lydside til bogen. Ja. Det er fordi, at man kan købe den i en boghandel som en bog, sådan som man nu altid har købt bøger, men man kan også, hvis man har en iPhone eller iPad, så kan man gå ind i det, der hedder iBook Store, som er Apples bogbutik på iPads og iPhones. Og derinde, der kan man også købe bogen. Den er højst sandsynligt lidt billigere, og det er faktisk i virkeligheden... Og nej, undskyld, det er ikke, fordi jeg peger på noget, men lydsiden er lavet på den måde, som du stod og lavede nu. Ja, nemlig. Altså, på en måde, så den bog, man kan købe derinde i iBook Store, det er på en måde den fedeste version af bogen. Fordi der får man Frederiks oplæsning med, og så får man altså alle de her mærkelige lyde indunder. Plus, at der er små animationer til alle illustrationerne. Det er en gennemillustreret bog af Louise Trane Jensen. Og der er altså små lækre animationer og easter eggs i den digitale bog. Der er en ting, jeg ikke forstod, fordi da du bed det løg der, ikke? Ja. Det var nakken. Nej, det var tænderne. Ja, Det det var var tænderne, der kom ned i nakken. Men det lød, altså, kunne du ikke have bidt et æble? Det er jo ikke et løg. Nej, men det lød faktisk ligesom du bed et æble. Frederik sagde, det kun blev rigtigt, hvis jeg bed i et løg. Det er måske løgn. Jamen, nej, det der er vigtigt for dette show, det er, at vi altid bruger løg. Der er et løg mere, Frederik. Det er til Anders. Ved du hvad, jeg tror, vi holder her, men I skal have tusind tak, fordi I kom ind og lavede en lille forestilling for os. Det var så det. Det var sjovt. Og held og lykke med bogen. Jeg gentager bare lige, den hedder Tak for halshugningen, og den kommer altså den 31. oktober, så man må lige vente lidt. Ja, og den har altså nogle meget, meget flotte illustrationer af Louise Trane Jensen, som man så af god grund ikke har kunne se her. Men den ser godt ud også. Og de to herrer, jeg besøger, altså Frederik Hansen og Andreas Nederland, tusind tak for det. Og I får den ære at gå ud på et helt nyt nummer af Sting. Fordi lige om lidt skal det handle om... Han er så god! Lige om lidt skal det handle om handle om gamle musikere, der nærmer sig pensionsalderen. Sting er en af dem, og det her det er åbningsnummeret på hans nye plade, det hedder The Last Ship.